Vi vil gerne snakke om kvindens menstruationscyklus. Jeg vil lige starte med at præsentere nogle punkter. Vi har 2 punkter heroppe i hjernen. Det ene hedder hypotalamus, som udskiller et stof, der hedder GnRH. Og så har vi hypofysen, som udskiller LH og FSH, som er de overordnede hormoner. Hernede ser vi de 2 æggestokke. Og cirka 14 dage inde i vores menstruationscyklus, der udskiller en af de her æggestokke et æg til vores æggeledere. Når det er omkring her, kan det blive befrugtet af en sædcelle, som svømmer op igennem kvindens livmoder ud i æggelederne. Bliver ægget befrugtet, bliver det siddende her i livmoderen. Men bliver det ikke befrugtet, ryger det bare ud med næste menstruation. Herover kan vi se mængden af de overordnede hormoner i blodet, altså LH og F. Ja, og man kan altså se, at cirka 14 dage inde i vores menstruationscyklus, som man kan følge hernede, der øges mængden af LH, og FSH øges også en lille smule. Det kan altså også være grunden til, at vi kvinder vi nogle gange bliver lidt sure, sådan cirka midt i vores menstruationscyklus, altså når vi har ægløsning. Det kan altså også være præmenstruel. Herover der kan vi se et kredsløb, som løber med LH og FSH, og østrogen og progesteron. Nicoline vil komme lidt mere ind på det, men der sker både positiv og negativ feedback. Positiv feedback, det er, når et stof øges, og så øges et andet også. Negativ feedback, det er, når et stof øges, og så hæmmes det andet stof. Hernede i æggestokken findes æggene. Rundt om æggene er der follikler. Når mængden af FSH, follikelstimulerende hormon, begynder at stige, stimulerer det folliklerne til at udvikle sig. Når folliklen vokser og modner, udskiller den østrogen, og derfor stiger mængden af østrogen. Når både FSH, der stimulerer dannelsen af østrogen, og folliklerne, der også producerer østrogen, begge medfører til, at der kommer rigtig meget østrogen i kroppen. Dette giver så negativ feedback. Så begynder FSH-mængden at falde igen, og det er for at regulere balancen af hormon i kroppen, så når der kommer rigtig meget østrogen, sender de signaler tilbage til hjernen om at producere mindre FSH. Når der så er cirka 14 dage inde i menstruationscyklusen, er folliklen udviklet så meget, at den brister og frigiver ægget, der skal ægløsningen. Dette sker samtidig med, at LH har en rigtig kraftig stigning, og østrogen har en kraftig stigning. Altså når der er positiv feedback, hvor i stedet for at østrogen sørger for, at der bliver produceret mindre af disse hormoner, så bliver der sendt nogle signaler til at producere mere, så der kommer rigtig meget hormon i kroppen, og det får så ægget til at løsne sig fra folliklen, så ægget kan komme op i æggelederen, som den kommer afsted via æggeledertragten, der har nogle små fimrehår hernede, til at sende ægget afsted, så det kan komme op og blive befrugtet. Det der nu er tilbage efter ægget, altså folliklen uden æg, kaldes det gule legeme. Det gule legeme udsender både østrogen og progesteron. Man kan se hernede, at begge hormoner stiger, lige så snart det gule legeme er dannet efter, at ægget er kommet ud i livmoderen. Disse 2 hormoner sørger også for, at livmoderen bliver klar til at modtage det befrugtede æg. Slimhinden bliver stor og blodfyldt og svampet, så der kan sætte sig et befrugtet æg fast, og fosteret kan begynde at udvikle sig der. Hvis der så derimod ikke kommer et befrugtet æg, vil det gule legeme dø i slutningen af cyklusen, og det vil betyde, at slimhinderne på grund af mængden af hormon vil falde drastisk. Så vil slimhinderne blive skyllet ud, og det er det der så er menstruationsblødningen. Menstruationsblødningen indikerer også, at starten på en ny cyklus er der. Den første dag man bløder i sin menstruation er starten på den nye cyklus, og så fortsætter det, hvis altså ægget ikke bliver befrugtet. Hvis ægget dog bliver befrugtet, vil levetiden for det gule legeme være forlænget lidt, da der er brug for den her konsistens i livmoderslimhinden, så ægget kan klare sig den første tid.